mikrofon, ja. Det gælder mod drenge og piger. Hvor når du går ud, så skal vi ind. Og så sender solen langt ind i dit skole. Tag TV, det er fordi det her er MGP. For vi er klar med fest og farveri. Det her er MGP. Vi synger efter melodi. Hvad sagde de der?